så alligevel så insisterer hun på, at vi skal have mega meget fra derhjemme. Hold nu kæft. Fuck, mand. Altså. Nej, det hedder der. Altså, helt seriøst. Hallo, Stefan, har du fandt? Nej, det er fandme. Hvad er det, der hedder? Hvad er det for en lyd? Ej, hvor mærkeligt. Hvad er det for noget? Paul! Paul! Hallo, hvor fanden er Paul hen? Kig derud. Han er lige gået. Paul? Paul. Paul? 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 Hvad fuck skal vi gøre? Vi er nødt til at gå tilbage efter dem. Oh my god, det kan vi ikke. Er du sindssyg? Det kan vi ikke gøre. Det bliver vi jo nødt til. Det kan vi ikke. Det sker for os, det der sker for dem. Altså, hvis vi flygter, skal vi så bare efterlade dem? Det bliver vi jo nødt til. De skulle da sikkert døde alle sammen. Vi er nødt til at flygte nu, hvis vi redder os selv. Løb! Oh my god! Det er kraftedeme nok, det her. Tror du, hun er død? Ja.